noget vigtigt ved en salat, det er, at den tilbyder forskellige oplevelser, også på konsistensniveau, ellers så kan det blive en trivial oplevelse at spise sig igennem den hele skål salat. Det er derfor, det er meget vigtigt, hvordan du skærer dine salathoveder, dine grove grøntsager, dine tomater og agurker ud, for at salaten bliver den bedst tænkelige oplevelse for den, der spiser. Noget, som stort set alle salater har brug for, det er noget, der knaser seriøst. Altså ikke på samme måde som et stykke råt gulerod over bedet, men knaser på en måde, hvor det virkelig kan mærkes. Og det kan du opnå på flere måder. Du kan sådan lidt bage nogle kiks specielt til formålet, som du tror sådan ned i salaten, men noget alle mennesker stort set har i deres køkken, det er gammel brød. Gammel hvidebrød. Gammel råbrød. Så gammel ikke gammel på den måde, ikke muggen selvfølgelig, men nogle dage gammelt. Lidt til den tørre side. Det er råbrød, det er 10 dage gammelt. Og når det er det, så kan du faktisk uden pålægsmaskiner og andre raffinerede remedier, kan du skære meget tynde skiver ud. Den bliver lige lovlig tynd. Store råbrødsflager, du kan brække i, men du kan også lave små bitte vidunderlige splintrende råbrødskrotoner. Hvis du gør sådan her. Du kan holde dem tørre, og det gælder sådan set også, hvis du tager hvedebrød, skærer tyndt ud, ikke så tyndt, så er ikke sjovt, men med tyndt skåret ud, kan du dehydrere brødet, til det bliver knasen i ovnen. Du kan også komme en olie eller en krydderolie på, salt på, citronskal, hvidløg osv., så foretrækker en parfumeret crouton. Men altså, nu skal de i ovnen, og der skal det stå ved 130-140 grader i 15-20 minutter, men altså, ligesom alt andet, du kommer i ovnen,